Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi squats og duo, mest duo faktisk. Fordi der er de der nye traps, og dem har vi ikke rigtig lige fået prøvet. Så nu tænkte vi, at nu vil vi gerne prøve dem og få dem brugt så meget som muligt, før folk sådan finder alle mulige counters til dem. Fordi de er jo helt nye, så folk er ikke sådan rigtig virkelig, hvad man skal gøre, når man sætter dem altid. Og det tænkte vi, det vil vi udnytte nu, og få mest muligt ud af det, før alle, ja, hvis man skulle. Så det er egentlig bare det, vi laver i den her video. Vi får faktisk en del kills med den, overraskende nok. Det var sjovt. Det var rigtig, rigtig sjovt. Og den sædvanlige reminder, det er, at I selvfølgelig godt må bruge koden KØNE ind i itemshoppen. I trykker hernede support creator, skriver KØNE, trykker accept, og så støtter I mig. En anden ting, I også godt kan støtte mig ved, det er at abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede gør det. Fordi der er mange af jer, der ser med, som ikke abonnerer. Gør det lige, hvis I ser med regelmæssigt. Det vil betyde meget. Hørne planen i dag. Ja. Den er, at vi skal lave traps for alle andre noobies, der ikke har nært, at de nye traps er OP. Okay. Så vi skal lave sådan nogle gange, eller hvad? Og så folk, der bare går ind i dem? Ja, det tænker jeg. Ja. Jeg ved, jeg prøvede lige at lege rundt i Playground og finde ud af, hvor man kunne sætte den. Tintet er et prime sted at gøre det, ja, det er så det mange klart. Bygninger, folk bare tordner igennem den. Men jeg tænkte også på, at man kunne godt prøve at gemme det sådan, hvis der var, man kunne gemme det rundt om et hjørne, fordi man ligger noget loot, og den kan skyde op til 3 bokse væk. Ja. Så man kan bare sætte en væg rundt om hjørnet eller sådan noget. Men jeg tror bare, vi skal nok vente lidt med det, så vi ikke bare kommer til at placere den, og så er det ude af første zone. Ja, yeah, true. Ja, det er rigtig nok. Fucking glider, jeg kan ikke se noget. Hvor kæft, hold kæft, den er stor. Og så er der ild. What the fuck? Den jeg tror ikke engang, er der overhovedet nogen? Jeg kan ikke se, hvis jeg, der er nogen. Jeg kan ikke se nogen heller, så det tror jeg ikke, det er. Oh, lige på mig. Hallo. Wait. Oh shit, stop med det der. Og det er lige nu, Kørka. Stop med det der. Er der kun én? Ja, det tror jeg. Er der ikke noget på skibet også? Ja, nej, der er ikke noget skørt. Men nok. Og død. Nice. Jeg havde en af dem, jeg ikke fik liv igen. Det var bare intet liv. Ja. For helvede da, det var ikke healing det der. Er det en ekstra trap? Det kunne da være meget lækkert, hvis det var det. Ja. Uff. Jeg prøver lige at finde nogen eller sådan et andet. Okay, jeg vil lige næste. Du kan også godt prøve. Så baiter vi folk ind igennem der. I byen. Ah. Og håber på, at de ikke har explosives. Ja, der. Okay. Og ikke vi får nogen af dem her med. Jo. De skal bare lige nok komme der. Så tror jeg, det er et hold. Dem kan vi godt lukke med. Nej, men de er teammates. Okay, de... Jo, de har et launchpad, der ligger på jorden der, de kan samle op. Og flyve efter dem af. Du åbner her. Come on. Nej, men jeg kan godt se det. Jo. Er der en normal trap? Ikke det, vil du have. Fight nu hurtigere, så vi kan bane der, boys. Det er godt. Den ene løber bare ud, står mere. Altså, mate, den kommer så tænk for 5. Jeg ved ikke, hvad fanden du er gang i. Det er mit broderskin, der ikke har nogen idé om, hvordan man spiller det her spil. Altså, det er ude af zonen, så vi skal sætte en ny. I løber ikke ud i zonen for os, går der ind. Nej, sætter den, når vi er taget her. Ah. Vi er ikke i zonen mere, fuck. For helvede, hvordan lokker vi folk herhen? Det tror jeg, det bliver rigtig svært. Hvis det her er zonen, der er nogen, der vil være res herovre. Okay, men lad os snakke dem så. Så tager vi, hvis de har en trap, så tager vi den. De er to, så er der en over, så er der en over tilbage over nordvest, så kan vi prøve at trappe ham. Ja. Det er en nok. I døde. Det er ikke meget jo. Sådan. Så der er en tilbage. Har din trap. Kun normale traps. Ja, der er en her. Ah, okay, yes. Der er 5 her. Her, tag 2. 5? What the fuck? Jeg ligger en sløb derinde. Du har en sløb, ikke? Jo. Og en chok. Han laver sådan en masse gange, måske. Så kan han løbe ind på et eller andet tidspunkt. Okay, hvis han løber ind igennem her, kan du lægge et eller andet loot herinde? Kommer. Where? Ja. Bare lige herinde, hvor du står. Ja. Ja, mere midten, sådan der måske. Okay. Kom og tag det der. Tror vi, han er så dum? Han snapper mig lige. Ja, jeg har et chok. Ja, jeg popper de 2 minis. Jeg lægger et chok herovre. Okay. Jeg skal sove. Nej, han skal den her vej. Ja, han løber ind og tager det. Det er næsten 100. Det kunne godt ske. Så vi skal sætte nogle flere. Ja, det render. Jeg har sat nogle random steder. Ja. Der er en inden det hus her også. Jeg kan være, han løber ind igen. Jeg kan høre ham. Hvor han går. Ja, den tog ham! Han tog den! Yeet. Han er pated! Han drikker den! Død! Nej, hvordan?
Selvfølgelig går han ind og tager den der. Han ser der, der er en gratis løb. Hvordan? Så løber han der lige ind. Slup, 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 slup. Ej, okay. Okay, ja, okay. Det gik jo meget fint. Jeg kan også høre en. Han er nede i minerne. Nå, skøl. En nok her. En her også. Kom her. Sidder. Prøv at få væs hans ven, tror jeg. Åh, for. 100. Det er en hvid. Nice. Vi får svaret om 3, 2, 1. Fuck. Det var et turret. Er det en... Er det, det er en ny yeet! Yeesh! Ja. Og vi loftet måske? Skal den sådan... Ja. Ja, eller hvad? Det er de den, tror du? Nej, men så skal det, det skal nok... Jo, det gør det sgu nok. Kan det komme ind og højere op, eller så er det ikke... 1, 2, den kan komme ind højere op. Kan du det under smadretaget? Tror jeg. Ja, ja, ja. Ja. Okay. Ja, ja, ja. Kan sætte den derfor? Ja, den er god. Kom ind, kom ind igen, kom ind igen. Ja, men jeg er det, ja. For helvede er der, kun er du må ikke gå væk fra vores... Nej, men han jagte mig jo ude, ham der. Ja, ja, ja. Ja, der ramte ham igen. Dø, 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 mate. Nej, han ramte ham ikke, han er rigtig skadet. Kom igen, mate. Så jeg bare kigger på hinanden. Ej, ja, ja, ja. Det var rundt om. Jo. Det er den ene, der var to. Gør igen. Jo, jo. Ja. Den blev aktiveret. Ja, den blev aktiveret, men du var ramt. Kan du se noget damage? Nope. Kom med, buddy. Ah. Det er ikke som om han var den skarpeste af de to. Nej. Ja. Og jeg er heller ikke særlig samarbejdsvillig. Åh! Han dør ham der. Åh! Oh. Han er død. Oh, he did. Perfekt. Det var den ene. Baited and outsmarted. Kom med her. Ja, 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 ja. Et skridt nærmere. Du vil jo gerne. Du vil jo gerne, mate. Ja, han står. Ja, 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 ja. Om han gerne vil. Jeg begynder at løbe, så kan han løbe efter. Så kom, så kom. Ja, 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 ja. Han har også ekstra. Sætter jeg en på hver sin side af den væg her. Sådan er det, kom hen og prøv at fokse mig ud. Oh! Det er ramt, det er ramt. Oh! Han tækker ham derovre. Oh shit! Og han... launcher begge to. Okay, hvis vi nu gør... Jeg ved ikke helt, hvad min plan er. Ej... Jo... Ah, han piger ikke den der. Der er ikke flere nu, er du? Nej, jeg tror det bliver et nej herfra. Dang it. Det kan pikke. Han er meget voldsom shotgun, men det er med one shot i kroppen. Satan, det var for meget. Det var alt for meget. Nå ja, han havde ellers. Hvor mange har han? Kan vi ikke se, kan man? Nej. Hvorfor der lander på den? Der er en pump dernede, I skal jo. Den har jeg altså ikke. Jeg har en chest til gengæld. Og der er simpelthen en pump i. Jeg fik en blå pump op. Så er der lige en væg. Hun er sikker eller andet. Han er ved at rappe. Først. Jeg har altid blevet ramt. Ja, oh my god. Hvad er han der? Han blev ramt, ham der, han er død. Han blev ramt. Der er ved at lige skulle bygge.
Byg! Hvis du bare bygget en væg, så havde jeg bare stået og holdt ham ude, så havde han ikke kunne skyde igen jo. Det er I, skulle du snakke til. Jo, det var ham. Hallo! Det skal skyde på bordet. Ah. Det løber den. Nej, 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 den er god. Ja, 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 ja! Du var ikke først. Jo, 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 jo. Åh, oh, det var nødt til. Vi kan også sætte den lige her. Ja, yeah, men er det ikke på... Oh, er der så at sætte den, sæt den på den væg her, måske? Når det er, de kommer rundt om. Hvordan rammer den? Hvordan rammer den? Okay, okay, kravl ned, kravl ned, ja, ja. Jeg kommer ned. Ja, de får... Jo. Du. Han er ramt! Han er ramt! Han er satan er ramt! Han er fej væk. Ja, jeg bliver nødt til lige at stikke der her. Ja. Nu bare håbe på, han har lavet liv. Yes, han er ramt! Ja, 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 ja. Så edit igen. Skyd ham. Det var en anden, det var en anden ham der. Jeg troede, det var den weekend, der var der. Okay, det er en ramt. Wow. Selvfølgelig heldig. Ja, ja, ja. Jeg ramte ham 100. Skjold. Han dør, han der. Han dør. Ja, så han ikke. Ham, den er også ramt. Okay. Ja, ja, de døde alle sammen. jeg fik helst nu, what the fuck. Hvordan virker det der? Kan jeg stikke ham den anden over? Ja, jeg blev lidt snab. Der er to omme. Han har intet HP ham under mig. Han bliver stinket. Nej, der bliver flødkort i flødkort. Han er nok. Ja, bare bygge derinde. Han havde også en. Kommer også en grenade launcher, så kommer grenade launcher. Yes. Hvad er det? Han er ovenover, tror jeg. Åh, de er på vej. De skal gå. Shit. En er low. Han er gået i den, ham der. Okay, ja. Han kommer til at stinke. Har du flere? Ja. Okay, der er en med ham. Jeg tror, han gik i den. Yep, knockede ham. Nice, jeg fik en med... Med en trap, okay. Hehehehe, så gik de alle sammen i den. What the fuck? Det er en masterplan. Det er altså det perfekte sted til det her. Ja, men det regner, man skal lige være bokset op måske en lidt bedre. Ja, der er en, der skjører. Han død. Havde han den? Ja, jeg går ud i stormen. Ej, det er dumt. Jeg har en. Jeg har to. Ja. Hvorfor? Jeg er ikke klar på. Fuck, jeg dør her. Nej, det gør ikke. Du kan godt lige dræbe den ene. Der er en af hvid, ham op til venstre. Ja, okay, jeg tjekker lige om ham den anden skjort. Den anden er stadig skjort. Okay, vi skal til at bygge. Ja. Han er død om den ene. Bare kan du sætte en, fuck. Du har den, ja du har den anden. Yes. Åh, oh, kom ind i huset her. Nej, vi skal tilbage igen. Fuck. Går stadig ovenpå. Ja, der. Okay. Lige ovenpå. Yeah. Prøv at komme ned nu. Nej, ikke. Jo. Han er på zonen nu. Kom så. Kom ind her. Nej, han er ovenpå. Fuck. Kan han bare dø? Ja, ja. Han er 50 gør. Det er svært til sidst. Ja, ja, man skal næsten have sat det op på forhånd. Ja, det skal man. På moving zonesne, der er det næsten umuligt. Det er godt nok svært, ja. Er det også en, der ligger her, eller er det normalt her? Åh, oh, det er også en. Er det det? Ja, det er det. Yeet. Yes. Jeg bygger ham ud. Jeg stinker ham. Han død. Yeet. Og der er to nogen under også endnu. Jeg er bare at smække den på siden. Fuck. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg skal sprede den. Jo. Den ser lidt af den der. Jeg sætter den her. Så skal du nok gøre den. Nej, skal nok gøre det på den anden side herovre. Fordi nu kigger de der, hvor floret er. Du kan ikke sætte den på væggen. Jo, det kan du godt. En mere på 22. Der er en nede på isen, der tager 44. En, der kan mere skjold dernede. Sidder lige der. Er der heller ikke skjold om den anden, der sidder på stand? Han nok. Nå, okay.
samlet på isen og en heavy sniper. Først er de ham. Han er også ramt på skjort igen. Yep, han er super. Confirm. Ah, for han. Han er rigtig aktiv. Jeg er så low, men... En nok. Først er. Der er en tilbage. Har vi noget spændende? Og det er ham, der læser mig lige før. Han står bare og kigger på mig. Jeg har ikke noget. Jeg stinks. Jeg kan lige irritere ham lidt. Hvor står han? Han står lige der. Oh, irriteret. Er det pickaxe? Oj, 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 så skal der edits, mate. Nej, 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 nej. De er hurtigt edit. Mm, nej, de kommer sgu ikke ud i dag. Det var mest af botfuck. Det var også trælleren. Ah. Han lige fanget det, han ikke kan se noget som helst. Quick edits. Det er over. Det er godt, at nogle high kill games, man får i det her, hva'? Oh, ja.